Købekartotek. Jeg er i dag til et fødselsdag, fordi vi har fået et hus til selv her på Blombærvejen nummer 2. Der er en rigtig havudsigt. Jeg sender videoen til dig, fordi du er hos Købekartotek, og det måske kunne være noget for dig. Men nu vil jeg lige vise jer rundt i huset.